godt nok for mange. Ja. Det er dejligt at se, at der er kommet så mange mennesker. Det havde jeg sgu ikke regnet med. Vores lille forening. Ja, og nu er det jo en generalforsamling, og jeg plejer at kalde mig selv førerhunde. Det er sjovt. Jeg har skrevet en lille tale. Eller jeg har ikke skrevet den selv. Jeg fik jo lidt hjælp af Michael Sandvig op fra kontoret. Han er så god til tal og ord og sådan noget. Det kan jeg slet ikke finde ud af. Ja. Lad mig starte med at sige, at 2013 var det skide godt over for Hundeskiverforeningen. Jeg tror aldrig nogensinde, der er lagt så mange hundeår rundt om på fortorv og stiger. Og det gør jo en formand stolt. Hold kæft, hvor er jeg stolt! Og det har været bedårligt at konstatere, hvor medlemmer kommer rundt i byen. Lige fra Vollsmose til H.C. Andersens hus. Lille H.C. Andersens hus. Hold kæft, der ligger mange hundelår. Og overalt er der jo fantastiske muligheder for vores venner, at de kan lige lægge en lille pille. Og jeg er sikker på, at både oceaner og hvor mange turister har bemærket de mange hundelår rundt omkring i byen. Og vi må sgu konstatere, at hundelår gør indtryk. Jeg husker specielt på Danmarks befrielse. Der var der flere byens indbyggere, der placerede små dannebrogsflag i nogle af de mest for helvede, ham Michael. De fleste af slagsene. Og det ser jo skifestligt ud. Når jeg, det har jeg fået sponsoreret af Stark, det var så, hvad det kunne blive til. Man får ikke mig for 100 kroner. Ja. Lad mig samtidig indskyde, at hundelortens udseende i høj grad afhænger af hundens indtagelse af fø. Men fælles for alle udgaver af hundelort, at de har kvaliteten til at fæstne sig under alle former for. Nu går det stærkt. Nu går det rigtig stærkt. Så slå lige lygtelapperne ud. Hvor fanden er det? Ja. Så. Alle former for fodtøj, kørestolshjul, rollatorhjul og barnvognshjul og jættehjul. Når vi er ved det, så vil jeg også gerne lige sige gode jul. Desværre må vi konstatere, at flere af vores medlemmer i byen bliver udsat for chikane, når deres hund har lagt et billede for sit kort. Chikanen sker oftest i form af verbale tilråb, og det er rent usagt noget dumt. Det er noget lort, der det er ikke en pas, de andre de måbner. Det er lige til, at du er super. Jeg bliver super. Men den må jo hellere tage på et andet tidspunkt. Og mange af tilråbene drejer sig om, at vores medlemmer skal bygge plastikposer. Men der er vel ikke noget mere forurenende, og det er også skræmmende, end plastikposer. I modsætning dertil er hundelorten et 100% naturprodukt. Og det synes vi hundelufter jo er skide godt. Er det ikke den finde fra Odense Kommune, der fik den skide dumme idé med at sætte de der stander op med plastikposer? Men det er i hvert fald ikke mig. Fy siger jeg. Og vi ved i vores lille forening, at flere borgere i bogstaveligste forstand har været lige ved at give en hundelort. Og til det kan jeg fandme kun sige, at kigger jeg bag for. Det er bare min mening. Til slut må jeg dog komme lidt malurt. For helvede, Michael. Til slut må jeg komme noget bæret. Det er nemlig fordi et par steder i det sydjyske
Jeg har jo venner i Katstigerforeningen, og jeg kan se, at der er nogle medlemmer derfra, fra Sygehuset Katstigerforeningen. Deres kat er begyndt at ski på kirkegård, og det skaber jo en del opmærksomhed om dem. Men det har jeg ikke hørt vores medlemmer gøre endnu, men det skal nok komme en gang i fremtiden. Og så er førerhundens tale faktisk forbi. Og jeg synes, vi i fællesskab skal slutte af med vores kampråb, som er det vil vi ski på. Så jeg tæller til 3. Og så i fællesskab råber vi, det vil vi ski på. 1, 2, 3. Det vil vi ski på! Hvis I skulle ikke klappe. Hey da! 1, 2, 3. Det vil vi ski!